Photoshop har rigtig mange muligheder for udfyldning af farve, og jeg vil vise dig nogle af mine favoritter her. Jeg har et helt tomt lag, og på det her lag går jeg ind og tegner et træ for eksempel, lige her på siden. Træet er en pensel, jeg har hentet fra brusheezy.com. Jeg kunne godt tænke mig at have en baggrundsfarve på træet, og for at få et nyt lag under det lag, jeg står på, kan jeg holde Ctrl eller æbletasten nede og klikke en enkelt gang, så får jeg et nyt lag. For at fylde farve mit baggrundslag, kan jeg vælge at gå ind og lige vælge en baggrundsfarve til det her, eller en farve. Jeg kan vælge at tage min malerspand og klikke, så får jeg udfyldt farve på laget. Jeg kan også vælge at gå op i Edit og vælge Fill og vælge farve den vej. Alternativt er der to rigtig gode tastaturgenveje, jeg kan bruge. Alt Backspace udfylder med forgrundsfarven, som er den lilla her, og Ctrl Backspace udfylder med baggrundsfarven, som er den hvide. Hvis jeg holder Ctrl nede og trykker på Backspace, så bliver det lag, jeg står på, udfyldt med den hvide farve, og alternativt Alt Backspace med forgrundsfarven. Lad os nu sige, at jeg godt kunne tænke mig at fylde noget farve på mit træ. Jeg kunne måske tage malerspanden og klikke på træet, men så får jeg bare ikke helt den ønskede effekt. Træet bliver meget, meget grimt af det. Jeg vælger lige fortryd. Den eneste mulighed er, at jeg kan gå op og låse det, der er transparent. Og hvis jeg lige skjuler lag 2, så kan I se, at alt, hvad der er transparent her på lag 1, det er altså låst nu. Jeg kan lige demonstrere ved at tage en pensel. Og hvis jeg så maler her, så kan du se, at mit træ bliver kun farvet, og det gør baggrunden altså ikke, fordi den er jo låst, for den er transparent. Så nu vil jeg faktisk bare kunne holde for eksempel Alt Backspace nede, og så får jeg så udfyldt træet med farven. Husk, at du kan gå ind på grafiskkursus.dk for at se flere kurser.